drengen her, han skal løbe den her vej op ad græsplænen, forbi den der luftmadras, og springe ud i vandet med et fantastisk stund. Vi går tilbage til drengen. Og han løber nu. Noget rigtig stærkt. Og så løb! Og han vælter. Og nu skal vi lige have den. Denne dreng her skal løbe hele denne her vej ned i badebassinet og lave et fantastisk stund. Og han løber. Han er simpelthen hurtig. Det var fantastisk. Vi bliver alle sammen våde nu. Der væltede han. En strandet hval. Det er sommersporten 2006. Vi har en strandet hval mere.